starter det så med det samme. Det er ikke den her. Først den næste. Jeg tænker, filmen er lidt lang. Det er først efter farven. Bare på YouTube, så kan jeg lige adaptere den en gang. Det lød smart, hva'? Men det kan man faktisk. Jeg prøvede for første gang i sidste video. Jeg ved, om vi fik noget af det, fordi det regnede lige pludselig. Det var ikke så meget andet. Jeg kunne se, det vi lige skal være opmærksom på, når vi tænker vejbaner, det er, at den snæver ind. Ja. Når broen er slutter, så snæver vejbanerne ind og bliver smallere. Nu kan jeg så ikke få den til at gå tilbage. Hallo. Så, nu er den låst. Men jeg undrer mig stadigvæk over, at det er to forskellige slags fure. Hvorfor det er det? Altså på den lange er det en slags, ved du ikke? Og på den korte er det en anden slags. Jeg tror ikke netop, det er fordi, at det er længden af broen, der har... Jo,